Hej, velkommen til min yndlingste. Jeg er Kirsten Kronborg, og jeg står bag de her 8 urteteblandinger. Jeg har i rigtig mange år interesseret mig for urter, og jeg har blandet og smagt og eksperimenteret. Jeg valgte at gå ind i den alternative verden og tage uddannelse som kropsterapeut, zoneterapeut og holistisk terapeut, hvor fokuset var meget på det fysiske og mentale hænger sammen, og på at arbejde indenfra med kroppen. Jeg startede med de her 5 blandinger herover. Og jeg valgte farverne, fordi jeg havde tanken bag, at folk skulle kunne huske, det var den rosa, jeg kunne lide, eller det var den blå blanding. Og jeg har valgt gennemsigtige poser, så folk kunne se, hvad det er. Jeg kan godt lide, at folk kan se smuldrer deri. Jeg kan godt lide, at de lige kan se, at det sidder ikke lige måske helt perfekt, at det har lidt kant. Det her, det er min lakridsblanding, rosa blanding, hvor det er en urtemix med smagen af lakrids. Og det her, den gule, det er den primære smag af lemongræs. Lemongræs er jo en fantastisk urt, som har været brugt i rigtig mange år. Det her, det er min orange blanding, som består af 11 urter. Det er den mest komplekse, jeg har. Og den primære smag er lakrids, lemon og mynte. Den grønne blanding er smagen af pebermynte. Den her fik jeg 2 stjerner for ved Great Taste Award over i England, som jeg er meget stolt af. Og første gang Intense Teblander har fået det. Og det er med smagen af kamille. Den her, som så efterfølgende kom til mine 3 nye blandinger her, det er med smagen af ingefær. Ingefær med lakrids. Og den fik jeg så også en pris for i 2015, så rigtig stolt af, at min smag blev anerkendt. Den her, det er den lyserøde blanding med smagen af ingefær. Og det her, det er så min sidste nye blanding, som er en energiblanding, hvor jeg har kombineret urterne med en kinesisk grøn urt. Tanken bag er, at hvis du udrenser kroppen på en naturlig måde, kan den bedre optage den kinesiske energigivende grøn urt. Og jeg vil sige, at den her er nok den, der er mest pendant til kaffe. Jeg vælger selv at bruge te af, simpelthen fordi det kan genbruges. Det er super for miljøet, og teen smager efter min mening fantastisk heri. Og jeg lader den ofte bare blive deri, eller bruger den 3 gange, og bare bliver ved med at hælde vand over. Jeg har selvfølgelig også en drøm om at få de her små bitte fine pyramidebags. Og jeg var så langt i det, at jeg faktisk kiggede på det og så hvad er det her egentlig? Hvad består det af? Og det jeg fandt ud af, det var, det er simpelthen så svært nedbrydeligt for naturen. Så derfor har jeg simpelthen valgt at gå væk fra det her. Det er meget fint og meget simpel måde at gøre det på. Men kontra det her, er der stor forskel på genbrug og spild. Så det jeg så har valgt, det er, at jeg ved ikke hvornår eller hvordan, men det her, det er papir. Og jeg vil rigtig gerne have samme funktion, hvor det her bliver produktet. Og nu nævnte jeg, at jeg har valgt poserne, så folk kunne se, hvad det var. En af årsagen til, at jeg har valgt poserne, er også fordi, det her, det er 100 poser. Det fylder sådan her. Skulle jeg have de der rigtig fine dåser, så 100 dåser vil fylde rigtig meget. Og det er det, som jeg gerne vil have min yndlingstester indenfor, det er, at der er fokus på at bruge så mindst mulig emballage. Jeg har gaveæskerne herovre, og de er lavet af pap. Jeg har tænkt at indføre, at hvis folk kommer tilbage med den her, eller togpakken, så får de 2 kroner igen. Og det er selve for at understøtte tanken om, man smider ikke bare ud. Man kan bruge noget igen og igen. Jeg må ikke skrive om en urters virkning. Det jeg er så heldig, det er, at internet er tilgængeligt for alle. Og derfor kan folk bare gå ind og google, hvad er ingefær godt for? Og jeg brugte ingefær rigtig meget i mine klinikker. Eller i min klinik, fordi at det var rigtig godt til ledsmerter. Grunden til, at jeg har lavet den her video, er, fordi jeg vil rigtig gerne fortælle lidt om mig. Jeg vil gerne lige præsentere mine urteblandinger. Og jeg vil rigtig gerne fortælle, hvad min yndlingste står for. Og det er så vores lille dreng.
og som også er en tedrikker. Og med en mere i maven, jamen så bliver jeg snart mor til 3. Og jeg vil slutte af med at sige, det her det er min brochure. Den fortæller kort om min tehistorie. Den er lavet, så man lige kan få en kortere beskrivelse af urterne. Så det er den. Og det var alt herfra.